Ja, nu er jeg herovre ved at søge Klit Camping. Højt til himlen, tæt på havet. Og det er tæt på havet, det er faktisk bogstaveligt, for det er noget med 1,5 kilometer derned. Det må være så her af. Der er noget, der tyder på. Ej, jeg snød lidt i går aftes, der tog jeg så lige bad eller tis på eftermiddagen. Så jeg kender godt ruten. Det var snyd. Det er så smart at lægge sådan noget her, så man kan komme op på det her. Den her klit, den er jo lidt stejl. Og så er den sikkert også sandet til i løbet af vinteren. Hallo. Var det lige mums at komme herned lige nu? Ja, jeg er jo ikke vant til de der brede strande hjemme fra Hodshavet. Så fik vi de der stinkende shoes af. Because we don't need no stinking shoes, do we? No siree. Det første jeg mærker, det er, hvor salt det egentlig er, det der vand. Det er i forhold til Sejerøbugtens vand, for det er ikke noget. Hold op, hvor er det salt. Næsten ligesom det Indiske Ocean. Det er meget salt. Det er næsten ligesom Døde Hav. Ja, men det var dejligt. Og så hjem igen til noget morgenmad.